Her har vi en Hypermech dumper. Den model vi står ved her, det er en Taclia 40. Det er en 4 tons dumper, og noget af det den virkelig skiller sig ud på, det er at den vejer kun 2550 kg, og den er 165 cm bred. Det vil altså sige at den kan trailes let og lovligt, samtidig med at den har stor kapacitet. Hypermech dumperen her, den er bygget på en familieejet italiensk virksomhed. Det er en smedevirksomhed, som for noget tid siden fik kontakt til en schweizisk udlejningsvirksomhed, som forespurgte de her dumper. Det vil altså sige, at dumperen den er bygget efter nogle principper, som skal fungere nede i Schweiz til deres terræn og hvordan de bliver brugt dernede. Familien går rigtig meget op i kvalitet, det kan man se. Dumperen er nærmest udelukkende bygget af stål, og den er virkelig gennemtænkt hele vejen igennem. Udover alt det synlige stål, så er det også kun kvalitetskomponenter, der er sat i udefra. Om bag der ligger der en 4-cylindret Yanmar motor, som yder hele 48 heste. Og sammen med Bosch Rexroth hydrostaten, så får den altså maskinen op på hele 28 km i timen. Det gør den også med 4 tons i ladet. Ladet heroppe det er også bygget i kraftig stål, ligesom resten af maskinen er. Det er et stort lad på lige knap 2 kubikmeter, og det tager altså de her 4 tons, som maskinen den kan klare. Ladet tipper selvfølgelig fremover, men derudover så er det også et 180 graders drejelad, så det drejer ud til begge sider. Og det gør det altså oplagt, hvis man skal køre langs en rende og drysse sand eller stabilgrus ned i. Dumperen den er lige klar til at køre i synshallen og få nummerplader på. Der er nemlig vejlys både for og bag med blinklys, kortlys, langlys og det hele. Sådan en dumper her, den kan man godt komme til at hoppe af og på mange gange i løbet af en dag. Men det er også ganske simpelt med den her. Der er godt med håndtag, og så er der også trin, både om man kommer forfra eller bagfra. Så den er nem at stige op på. Heroppe der er dumperen også super simpel. Der er ratstamme, der kan skubbes frem og tilbage. Der er håndbrems elektrisk. Og så er der joysticket heroppe, hvor det hele faktisk betjenes fra. Det vil sige ladet, tip frem og tilbage, drej til siden. Så er der vendegearskontakt i joysticket, og høj og lav gear den sidder også i joysticket. Dumperen her den har også nem serviceadgang. Inden under lågen der ligger den 4-cylindrede Yanmar motor. Og den ligger altså let tilgængelig, når man skal skifte filtre og skifte olie osv. Skal man til nogle større operationer, så kan begge sider de kan åbne op ud til siden. Derudover så er der en lille bonus med hele det her setup, og det er, at nede fra fabrikken, der har de allerede forberedt den til, hvis man vil skifte over til eldrift i fremtiden. Det betyder altså, at man i grove træk kan tage motoren ud, lægge en batteripakke i, og så kan maskinen køre på eldrift. Der har du en maskine, der kan holde i mange år, men nøjes kun med at skifte selve drivenheden. Det her det er altså en dumper, hvor der virkelig er tænkt over kvaliteten. Kort sagt, så er den lavet til at holde. Vi har den som en demomaskine, så den kan både prøves her på vores plads, men hvis det passer bedre, så kan du også få den på demo ude hos dig selv.